Jeg vil godt være folkeskolelærer. Jura og skiguide. Og arkitektur og kunst. Ja, altså jeg kunne godt tænke mig at blive journalist. Og så vil jeg gerne ud og rejse til næste år. Jeg har en lille plan om at blive en instruktør. Jeg skal ind og se folkeskolelærer lige om lidt. Og så skal jeg se det, der hedder sabbatår i udlandet. Det ser helt godt ud, og folk er venlige og imødekommende, og ja, jeg synes, det er et rigtig fedt sted at komme. Det synes jeg. Jeg synes, det er sådan et godt udbud af standarder. Jamen, altså, jeg kommer jo for sådan lidt at finde ud af, hvad det er, jeg vil. Altså få undersøgt, om det er det rigtige, jeg er på vej ind mod. For eksempel få sorteret de ting fra, som måske ikke lige var mig alligevel. Der er god stemning herude. Og jeg regner med, at jeg skal rundt og se, om jeg er et eller andet, jeg lige falder over. Jeg har selvfølgelig vendt tilmelde mig og sådan noget, lige kigge på, hvad det var, jeg synes var spændende og sådan noget. Men jeg var her sidste år også med 2G forskning, okay. Så jeg var rimelig meget forberedt på, hvad der var hernede, så jeg vidste godt, hvad jeg ville se. Hvad jeg vil efter gymnasiet endnu. Jeg kunne godt tænke mig at komme på højskole, så det er meget rart, at man lige kan få at vide, hvad tilbyder de forskellige højskoler. Jeg skal ind og høre om jura og om humanistisk informatik og om... jeg kan ikke lige huske den sidste.